Igen. Ja. Er du klar til Bornholm med det? Ja, jeg er klar. Jeg er rigtig klar for det bliver dejligt. Ja, har du prøvet at køre på sten før med det? Nej, det har jeg ikke. Nå, det bliver spændende. Ja, det bliver rigtig spændende. Har du glemt at trykke på knappen før, Bo? Ja, jeg har glemt at trykke på knappen før. Hvad med Lange Niels? Jeg er klar. Du har også været der før, jo. Ja. Og vi har hele unge stjerner med her. Nye må det være. Har du været med derovre før, Kim? Nej, første gang med klipper. Og så er det familiehjørnet. Familiehjørnet her. Hvor hyggeligt. Nej, hvor sødt. Der er virkelig forening her. Nej, og Joost, vi har international klasse med os her. Ja, det er perfekt. Og se hvem vi har der. Der har vi vores stjerne. Hvad vil vi have? Hvad vil vi have? Vi vil have Jens af. Kan du komme væk, sagde jeg? En kommentar! Vi skal have en kommentar, Jens. Så har du kæft i fucking jyde, mand. Nu har vi fået nok af dig, mand. Er du klar til Bornholm? Vi har fået vores pladser igen. Er du klar til Bornholm? Bornholm. My precious. Så er det morgen, og Bornholm er klar. Har vi en kommentar? Jeg har noget musik. Hvad så, lille Sille? Det er nogle rigtig gode billeder, du har taget derovre. Ja, som sædvanligt rimelig kaos her på havnen, men så slemt er det dog heller ikke. Her har vi Joost. Og Korts og Frederik Rast har taget bobleplast med. Eller hvad hedder det? Rørskum? Ja. Hvad så? Schneider, er I klar? Er I klar? Dr. Kløve. Ja. Den er så pisseskæv, det der. Ja, men jeg tror også, Bo han har givet den ind over nakken. Nej, det er kærlighed. Godmorgen. Endnu et år. Godmorgen. Så er vi bare ud igennem Klitplantagen nord for Rønne, og foran os har vi Joost, one of the most famous Dutch riders in DMK. Og en mindre gruppe på 7-8 stykker, og det lover godt. Og nu kommer der spænding! Ja, det er det her, vi venter på. Men vi gemmer noget film, så vi kommer op nordpå. Det bliver godt, det bliver stort, det er varmt. Søndfald den væk. Det er stemningsbilledet af havet og rytterne og en spætte. Og sand. Efter. Så er en spætte. Og der er folk, der siger, der spætter i nabolaget også. Vi kan se ind til Rønne Havn der. Det er sgu fint det her. Men vi kører længere ud nordpå. Jeg skal finde de små listige steder. Og så om i nærheden af Safirsøen. Og noget af det første svære ting kommer. Ja, en fin gruppe på en 10-15 stykker her. Skal vi lige have lavet gear. Det er fandme fedt det her. Og så den ved søen her. Læg mærke til, at der er helt stille vand dernede. Der er ikke en vind, der rører sig her. Klokken 7:10. Det er fandme godt. Og whoopsie. Det er sgu godt. Faktisk en lille smule rim på græsset her. Så er vi ved den bro, hvor Nikolaj for 40 år siden droppede fuldstændig i vandet. Han røg simpelthen ned ad skrænten herfra. Og heldig er til højre, Jesper. Den vej. Den vej. Jeg vil lige kassere svigt. Jeg ikke kunne huske, hvad det var, man skulle her. Men godt nok. Vi er endnu et dernede ved de klassiske Bornholmertur stykker, hvor man kører ned langs åen. Jeg ved, om der er nogen jord, der ryger i baljen. Jeg håber det ikke for dem. Den ser dejligt kold ud. Men det er sgu et godt sted hernede.
Og svært i øvrigt også, skal det hilse at sige. Det er nærmest umuligt lige her. Så mindre man hedder et eller andet, jeg ikke hedder. Men sådan er det så meget. Du taler med sig selv igen. Ja. Og så her. Og så lige rundt om træet der. Og ned til vand igen. Det er sgu et dejligt stykke. Her lige lidt. For helvede, mand. Just follow the beach and find all the funny parts to go. Nu kører vi ned langs det er sådan nogle Molias områder. Left, as close as possible. There are some nice holes. This is a weird place. Ej, prøv at se en hop der. Det var sådan her bakke, vi talte om. One. Pisse for et gear. God stil, Jost! Jeg er faktisk også snive på toppen af den der. Godt kørt, Christian. Ja, så er vi oppe, og så starter det. Er I klar, drenge? Yes. Jeg kommer. Det var dyr. Skid med det. Ja. Det er det her, vi elsker på Bornholm. God udsigt, klipper, sten, små spor. Er det mig? Hvordan kan I ødelægge det fantastiske flå? Ja, der er mere Hammerknuden. Jeg er på vej ned mod Allinge nu, og vi er i en lidt mindre gruppe. Vi har lavet en aftale med en af The Locals, som vil vise os hans hemmelige steder. Og det satser vi lidt på, at han vil stadigvæk. Det er jo selvfølgelig Andreas the Judge. Ja. Jeg tror faktisk, jeg har haft et... Nu kommer de flotte komplimenter, men jeg også godt.
Så er vi på vej ind til Danmarks højeste vandfald, og Jylland han dør allerede der. Vormanden er på flyvesiden. Absolut. Det er der vist ingen tvivl om. Det skulle jeg vist også have været, kan jeg mærke. Hvis jeg kan huske, når man her stupter lidt heroppe, og den kommer man ikke forbi. Ja. Det var godt for mig at få en pause her. Andreas til højre! Nu! Nå, det var der, man skulle være nede. Det blev så ikke i dag. Det er Døndalen, et af de kendte steder også. For helvede. Jeg kom til at koncentrere mig om, at jeg ikke havde min... Kan du løfte den op der, formand? Nej. Der var også 2 sten. Hvis der lige ikke havde været det der hak, havde været lidt lettere måske. Hvad så, hvordan går du har det? Jo, det går okay. Har du fået gjort hende gravid? Nej. Nå. Men er vi virkelig kommet for at køre kystsporet med os? Ej, det er jeg simpelthen beæret over. Det kan du fandme ikke. Så dårligt. Den skal vi køre. Kom så! Der er ikke noget fart på. Den skal vi lige have, skal vi ikke? Skal vi ikke køre den? Fandme fart på. Det er meget smæk på. Fart på! Skal vi prøve? Kom så, lille, træd alt, hvad du kan. Træd for helvede. Ikke sidde og kigge på den. Træd! Ej, du skal være mere ambitiøs end dit, hun var der i hvert fald. Jamen, det kan vi da godt prøve det. Okay, han stopper samtidig. Hvor mindre er mulighed? Ja, hvor det ikke er. Han er derovre. Nej, der er 3 op. Hvem var det, det var? Morten, og så en til. Så er vi på vej mod helligdomsbordet. Vi har fået special gæster. Andreas og George Bøstad med på holdet. Og vi har også fået Jesper og Regindo i front. Lige bagved os, der har vi Mikkel Røv. Og også en af de store KF'er herovre på Bornholm. Og allerede nu bliver der stukket, kan jeg mærke. Andreas han er sindssyg. Svag. Sådan. Der har vi sgu en DMK'er. Det går fint her på Bornholm, der kører op. Mamma bag, der kører Mikkel Røv. Har Mikkel Røv. Har Andreas. Lidt røde apparat. Det kommer vel med det. Det er min gamle kolonist. Er du førsteholdet? Det kan jeg se. Ja. Helt op på Bøssebæk. Det er cool. Ja, den er fed. Så er vi ved helligdomsklipperne. Et af de længe ventede mål.
hvor man virkelig kan give den gas, hvis man tør og har benarmen. Stadigvæk hæl om slipperne eller kanten af det. Det er helt fantastisk spor. Ja, sådan der, knejder. Ja. Sorry. En gaffel lukket. Lav gear. Det er fandme svært. Nej, hold nu på. Skal vi næsten prøve? Kan du ikke køre ned med et par stikker beton en gang, så vi støtter det der? Skal have sådan et skilt også, hvor der står support to local trail builder. Som vi har i USA. Vi arbejder faktisk på at få lov at bygge en Northshore-bane. Ja. Det er fordi Maiken gør. Ja. Hun er sgu da her der alle vejen. Ja, det er der gang i.